Frugtshowet, det smager af frugt. Frugtshowet, det smager af frugt. Frugt. Hej, og velkommen til seere, og selvfølgelig dig, Bent. Og hvad har du så lavet til os i dag? Jeg har lavet et appelsin-tema her. Ja. Nogle små både. Noget saft. Du har selv presset saften, og så har du taget to. Men det er jo bare, ikke også? Ja. Men, hvad har du lavet? Hvad har du gjort? Altså, vi alle sammen ved jo, de er jo de klassiske, man skærer dem ud. Hvad har du gjort med saften? Ja, jeg har presset nogle appelsiner. Og nøj, hvor min far bliver glad over det her. Han bliver bare så stolt! Ja, men det er jo dejligt at høre. Men hvad bruger du? Hvad er dit materiale? Lad os høre hele den fucking historie! Jo, det startede med, at min far han blev glad. Fordi at jeg har lavet en perfekt appelsinjuice. Så blev det perfekt køkken. Du skal nok bistå min dreng. Det er 5 for mit gode arbejde. Nu kører det. Og lidt småpenge på bordet. Du skal nok Lad os se. Der er 25 liter fedt. Godt nu. Nå, skal vi smage på de her søde små både? Der er 16,5 kroner til mit butterfly. Det er jo godt at vide. Skal vi smage på dem? Nemlig. Okay. Ja, de smagte jo skide godt. Ikke også? Jo. Og tager lige til. De er fandme gode. Du burde melde dig til baseballholdet. Nå, det smager jo strålende. Og Kurt, eller undskyld Benny. Skal vi tage en smagsprøve? Uden nogen tilsætningsstoffer eller noget. Det siger jeg. Det er fandme kvalitet! Det burde I godt nok gøre hjemme. Køb jer en appelsinpresser her fra Benny Børgesen.